Hej, jeg hedder Lene. Jeg er Jannis rigtig gode veninde. Og jeg vil bare lige fortælle en lille smule om i dag. Der har vi nemlig været ude og kigge på brudekjole til Janni. Og vi har været en flok på 3 veninder og Jannis mor, og selvfølgelig også Janni i Sabro og kigge på kjole. Og det har været interessant. Det har været noget af en rutsjetur, må jeg sige. For Janni kom selvfølgelig super forberedt derud og havde fuldstændig udpeget en kjole, som det er kjolen. Det er den, jeg først og fremmest skal prøve. Hvad sker der? Den var simpelthen blevet solgt i går. Så jeg vil sige, at der var en lille smule krise inde i rummet, hvor vi så sad og skulle kigge på kjoler. Men Janni fik et glas vand i et champagneglas, og så gik det da så nogenlunde. Så var det simpelthen sådan, at skrædderen, som skulle hjælpe, hun sagde, rolig nu, jeg går lige ud og finder nogle andre modeller, som ligner den her. Og hvad sker der? Den første model, hun kommer med, og som Janni hopper i, bag et forhæng, vel at mærke, da forhænget så blev trukket til side, det må man sige, det var et fantastisk syn. Og hvad sker der? Jannis mor, hun bryder spontant ud i hulkende gråd. Og vi andre, vi følger efter, så vi sidder simpelthen med Kleenex derinde. Og Janni prøvede også nogle andre kjoler. Hvad skete der? Hun vendte simpelthen tilbage til den her første. Det er bare kjolen, fordi det er faktisk sådan, den er både købt og betalt i dag. Så glæd jer, alle jer, der skal med til brylluppet. Jeg er heldig, vi er nogen, der er heldige, vi har set den. Men glæd jer, og jeg røber heller ikke mere om, hvad der er på kjolen. Fantastisk, det er det. Så glæd jer. Yes!